Men ja, jeg er i gang med at pakke den. Vi skal på Roskilde. Der er hedebølge i Danmark, så vi har alle sammen forberedt os godt til den her tur, hvor vi skal gå med en kæmpe rygsæk på i fucking 30 graders varme. Min taske er der. Sebas taske er her. Hvordan har du det? Jeg har det fint. Altså, jeg er jo en maskine, Nej. der spiser pølser og laver pølser. Nej. Og det har været en god start i år. Så næste gang I ser os er på festivalspladsen, eller i toget. Bedre med Martens. Så er campen sat. Skal vi lige vlogge lidt her? Okay, så hej vloggen. Campen, den er simpelthen lige blevet sat. Vi bor i K50. Jeg doxede os. Hvis I ser det, så løjer vi bor i L48. Det er lige heroppe, der skal I bare gå op, og så kører I bare ind med maskingevær og bazooka. Puff! Og det er det, jeg har tænkt at gøre mod Modsat i aften. Skål! Der kan vi så se, hvor vi bor. Og alle søger skygge. Ja, det er skyggeholdet. De sidder og fokuserer mest på at ikke at have det varmt. Ja. Jeg tror herover der er der lidt mere fokus på at drikke i skyggen. Ja. Man står lige her, så man gerne have det koldt, men man også have det. Min tur! Jeg klarede den. Det er så godt. Der var et par øjeblikke, hvor vi var på nødderne. Men jeg er okay nu. Og nu sidder jeg i skyggen og nyder det og slapper af. Står vi her med Liv Vangårds første ølbong, måske nogensinde, måske bare den første i dag. Wow! Det var faktisk godt. Nå. Det er det sagde. Så vand er ølvolleyball. Altså, jeg har sgu aldrig set nogen hoppe over målet. Det er mit første spil ølvolleyball i lang tid. Jeg synes, vi klarer det godt. Er det her interview med en dårlig taber, eller hvad? Hey, kan vi lige starte forfra? Stokker vores fans er skuffet. Første spil i ligaen. Det er en ny sæson. Vi har nye taktikker. Der er nogle ting, vi lige prøver af, der ikke lige lander helt præcis. Tak. God dag. Jeg arbejder på aftale. Alle sammen. DMI har lige lavet om til, at der godt kan komme meget regn, hagl og storm i nat, så hvis det er, så skal der nok regnsikres nu. Yder siger, det bliver skide godt. Partly. De siger, det kommer til at regne lige om lidt. Hey. Yder har valgt at sige, der er ikke noget. Nej, der er ikke noget. Der er ikke noget. Det regner i morgen. Tidligt. Så længe hovedet er rent og hjertet er frit, så kan du æde papas fra en frit. Så længe dilleren er ren og tanken den er klar, så kan du komme og bolde mig ned på åbenbar. Klap mig i røven og kald mig Kenneth. Og bak min gren, hvis du har sendet. Så er det søndag, og vi har været nede og bade. Så vi kommer til at være klar til en dag mere. Hvordan er energiniveauet for dig? Meget fint. Ja. Altså, jeg har ikke sovet super meget de sidste par nætter, men og især ikke i nat, så er torden. Lidt morgenmad og noget kaffe og en yoghurt. Ja. Det har virkelig været godt. Og ja, der var torden i nat, og der var sådan et lyn, der basically var lige oven i os. Det var rimelig nøjeren. Ja, Kuhlokker var også lige nede et par timer. Og der var også 2 fyre, der væltede ind i Peters telt i nat, og var bevidstløse i et stykke tid. Så sådan rimelig crazy nat. Ja, så vi er klar til en lidt mere rigtig sjov og ikke så voldsom nat.
Tag mine fester. Mine hurtige fester. Det lyder sepsonisk, men det er dig, jeg fester. Ja, hurtige fester. Hurtige fester. Hurtige fester. Der lever fester. Den er fester. Billige fester. Billige fester. Billige fester. Det er snart fester. Skal vi ikke høre alle fester over tid? Jo, alle fester over tid. Jeg er sammen folk, der siger det samme krop. Jeg er blevet giftig. Cecilia, tu es que mort passes. Så bag kommer tilbage i dag, og så er der noget emo-udborgning, og Jamie skal spille i aften. Og så ved jeg ikke, om jeg skal hjem i aften, eller i morgen tidlig. En er rimelig frisk, men du ved, men der er mandagsstemning, hvor man ikke helt føler for at drikke endnu. Og så glæder jeg mig bare til musikdagen nu. Alt hvad vi skal se af musik i dag er metal. Ikke det emo-dag, der er både emo-udborgning og metal hele aften. Og så har de her chili cheese wings, som jeg sådan tænker skal være en snack til emo-ølbowling. Get up, cocksuckers, it's all over. Vi har bare fået. Roskilde! Emo-ølbowling. What a beautiful wedding, 'tis a bright day too. What a shame, what a shame the poor groom's bride is a whore. I chimed in with the haven't you people ever heard of? Er vi klar? Vi har finalisterne. De andre finalister. Smarte mennesker, kom op. Kan du mærke, du er ved at blive over emo? Jeg vil ikke være over emo, jeg kan være færdig med at spille. Det er så skidt. Jeg er sådan lidt nervøs, når ham, der har lavet spillet, vinder. Jeg er lidt dårlig, mand. Men jeg kan få min egen præmie. Kardemommestuer. Det har været størst din af det, og så sådan noget, jeg var umuligt at tabe væk. Altså, hvor jeg var sådan rigtig meget væk på planerne.
på vej tilbage på Roskilde. Ja, og vi har sovet hjemme i 2 nætter siden fredagen. Mandag nat, og nu starter musikdagen i dag. Men jeg har bagt dem. Nu vise dem. Du har bagt 6 af dem her. Til hele kagen. 37. Sådan nogle spinach rolls. Jo. Ja. Jeg har spist rigtig mange inden vi kommer ind. Vi er på vej tilbage. Og jeg har fundet kameraet igen. Det var jo væk. Så vi ses på pladsen. Jeg kan ikke sige noget, for man har været hjemme. Jeg spiller mig hen min nøgle, og så er det aftalt. Skål! Altså vi har mojitos, så har vi melon, spinach puffs, mange friske mennesker, nogen der har det sådan lidt værre end andre. Jeg ved ikke, hvor mit hår så op, men det er ikke godt. Det er så meget ved jeg. Hej og velkommen til dagens opdatering med Martin og med mine 2 medværter, Momo og Rane. Angård har jo været en gang hjemme. Det har vi ikke. Og i går kom vi til at feste. Vi havde en diskussion om, hvorvidt vi skulle hjem. Nu er vi enige om, den tager vi senere. Nu blev der lige her omkring, ikke? Der blev der hørt bas. Og lige herovre, der blev der holdt fest. Og lige her, der var mere. Så har vi startet årets træforår. Meget repeat. Vi er ved at være godt i gang. Der er stadig lang vej. Det er ikke et sprint, det er et maraton. Jeg har en stor drøm om, at det er i år, hvor jeg faktisk slår Matt, og er ham, der skal vinde på ham. Kunne I finde på at tage en IPA i år til? Nej, måske ikke en IPA, men det ligger inde med en overhegnet. Nå, en lille cider. Jeg ved, at sidste år der tog Peter en dobbeltølbong bag Mats ryg for at komme foran. Hvordan vil I have det med den slags taktik i år? Jamen altså, man må gøre det, man må gøre for at være med i konkurrencen, ikke? Altså, jeg er klar på at ofre alt for at endelig at være året, hvor det er mig, der får en match. Det må jeg sige. Nå, men så skål, dreng. Skål. Skål. Spil. Vi er ved at være derhen af. Det er faktisk et hurtigt år. Vi har lige, eller det vil sige, nogen af os har lige krydset halvvejspunktet. Peter, har du overvejet at tage en ølbong for måske at komme lidt med? Det er hemmelige våben, fordi at, der er lige kommet nye forsyninger, og ølbongen, den kommer 100% i spil lige om et øje. Jeg holder hovedet højt. Jeg er virkelig stadig. Altså, det er mange år siden, at jeg nogensinde har kunne følge med så meget på ham, og jeg tror faktisk godt, jeg kan tage ham i dag. Status er, at vi har fået Port & Tonic, Gin & Tonics. Alt er godt. Meget pænt hænger sammen i dag. Jeg har farvet hår. Ja. Nu skal vi sidde ved Cure i aften. Woolfalles. Og I skal hvad? Vi skal i pitten til The Cure. Men I skal også feste. Og bagefter skal vi mere. Hvor er det den sidste, vi er på? Vi er på den sidste. Hvor meget har I hver især tilbage? Altså, den er åbnet på samme tid, så det har faktisk været en meget tæt kapløb. Jeg er stolt af min egen præstation. Jeg har kunnet følge med på jeg er også stolt af Peters præstation. Det er mega fedt, at der kommer sådan en underdog og udfordrer lige pludselig. Jeg vil bare sige skål for et god kamp. God kamp og god sportsmanship, ikke? Altså, skål for det og træforken i vejret. Jeg håber, I holder. Jeg holder hele natten. Freja, kan du sige, hvad der er sket? Jamen altså, vi kom nu herhen, og så var der ikke et bæk, og det var et stort traume, en meget stor panik. Vi scoutede, så vi en bord bæk derovre, og så sagde vi dem. Så nu har vi et bord bæk. Så får vi også en lille rapper. So free.
lige forklare, hvad der skete? Det var noget, vi skulle have noget vand, ikke? Vi har noget vand. Så endte vi inde i pitten og får vand. Så var vi til absolut fedeste koncert, jeg nogensinde har været til. Også den koncert, jeg så mest frem til på hele Ros. Og det var en kæmpe. Og det fede ved ham er, at han lader ikke en lige komme ned og få luft. Det er fucking hele tiden. Og der var mange, der ikke kunne klare det. Folk gik hele tiden ud. De vidste ikke, hvad det var, de skulle ind og se. Vi stod der. Folk blev båret ud. Jeg så det med mine egne øjne. Det var voldsomt, men det var godt. Vi fik vand undervejs. April, hvad var det, vi gjorde? Vi pitmaxede. Vi gik direkte ind. Vi skulle have haft vand. Og vi kom ind i pitten og fik vand. Pitmaxer igen. Vi er i pitten igen, Pitmaxer. Det er mit DJ-navn. DJ Shakira. Hvad så? Velkommen til James Fitbex. Lige nu der har vi strandfarmuligheder under regn. Jeg vil gerne rykke vores pavillon, så vi har en kæmpe pavillon. Det er jo bare ulovligt, fordi det skal til at brænde virkelig meget. Men jeg fryser. Fordi der er tørre. Så det være båd. Men det kunne være dejligt, hvis der var et bål. Skal vi tænde et bål? Skal vi lave et bål? Det er nemlig ikke brandfarligt under en. Ja, se nu der! Vi har været til World Oasis-koncert, og det var en dejlig oplevelse. Meget klassisk torsdag-oplevelse, for ikke sådan en dejlig god koncert på arenaen, men alle træt. Og nu får vi dandernødder. De er kolde, hvilket er overraskende. De har egentlig en fin smag, men det er jo en ret, jeg laver derhjemme. Og mine, de smager 10 gange bedre, så det smager fint. Nej, altså det smager noget, jeg kan lave bedre selv. Det er lækkert nok. Det er sådan lidt, det giver sådan lidt din højskoleveninde inviterer dig på den med en rigtig god ret, du kan lave. Ja. Så jeg har lige lært det asiatiske køkken at kæmpe, og så var sådan der, hvor i Asien er det her. Men det smager dejligt. Jeg så det ikke, der er gang i tisset. Der er nogen, der burde gøre noget med det der. Der er nogen, der burde fikse det der. Hvis det der var mig, og min nabo kan ikke finde at fikse det, så ville det være nej, det der det er ikke TV-maxing, det er det modsatte. TV-dagning. Men også sådan en hul under taget. Vi trækker sgu da op til bare kasse. Vi skal bare lige holde Altså, jeg er blevet god til det her nu. Status er... Vi sidder, og hvis man kigger derude, så trækker det op til bas, men også mere og sol, barkasse og pitmaxing og Pit. Vi har det godt. Vi har passet på os selv i år. Ikke lavet for meget ballade. Jeg vil gerne godt Stemmen er her. Vi står lige nu direkte foran orange scene. Så skal vi se brillerne. Jeg mødte jo Damon Albarn søn forleden. Nej, jeg gjorde ej. Han prankede mig. Det var en løgn. Men vi skal se det. Humøret er højt. Festen er god. Bassen bliver tung. Og der kommer til at være mere, men også max. Og mere.
You're pretty tight. Of your birds, we're just a couple of turns, one coaches on the grind. Scavenger the scale, and the world will get around. Got my love as it does. Så er det botulismus. Jeg er slet ikke træt. Du har fået masser af matte i dag, og nu skal vi pitmaxe. Roskilde, det lørdag. Jeg har det lidt varmt. Vi var hjemme i går, eller altså mig og Sif og dem tog hjem i går med vores ting, og jeg valgte ikke at tage tilbage, fordi vi har haft en virkelig lortenat, hvor man bare ikke har sovet en skid, min krop var helt smadret. 2, så var line-uppet ikke sådan vildt spændende i går, så der var ikke sådan noget, der hæv os tilbage. Men det er der i dag, som I måske kan fornemme, skal vi se TV2, så det glæder jeg sygt meget til. Det her, det er CBA, så ja. Men jeg skal i hvert fald. Det var update. Vi ses derinde, ikke? Af alkohol og et måltid om dagen. Altså i går, i nat sov jeg på jorden. Så står vi her, og det er både mormor og Jacks første tur i pitten! Er I klar til TV2? Aldrig været mere klar. Jeg føler aldrig, at jeg har været mere klar til noget i mit liv. Ikke engang, jeg blev gift. Wow. Mig og Sif, vi har jo taget tøjet på til program. Det er godt max op. Men i hvert fald, hvor hurtigt det fyldes op. Vi er maxe altid. Det bliver rigtig fedt. Det er måske årets koncert, hvis ikke det ellers havde været så godt. Jeg bowler, Peter. Ja, vi får en lille land til Lilleallen, og jeg pitmaxer for sidste gang i år, fordi jeg er blevet forkølet. Glad, hvor du er her. Godt at være her. Godt at være med dig. You won't leave me. You don't touch me. Still so needy. Stop talking. I'm just sleepwalking. Don't trust anything that comes out of his mouth. No, I don't trust anything that comes out of his mouth. Something don't feel right. I didn't know it was your husband, guys. So I got a sex addict. Bum! Vi er tilbage igen. Vi står her lørdag foran orange scene. Og nu kommer det bedste interviewer til manden, der ikke er kommet. CBA, han er sgu blevet syg. Men der er nogen, der holder den i gang. Og det er for eksempel Liv Vangård og Martin. Nu skal du færdiggøre min sætning igen her. Martin Grøsveld. Yes, bum. Så er det ude at tisse. Johanne holder lyset. Og Digte, hun står og spiller smart. Lige om lidt, så ser vi Sara. Færdiggør min sætning. Ja, Sara Larsson. Vi bliver skubbet lidt til. Vi har det godt. Vi har passet på os selv i år igen. Hey, der har været mandfald i år. Der har været mandfald i år. Men den, der passer på sig selv, de står lige her. Og ser Sara Larsson, langt borte. Ja, prøv at, det er langt borte det hele. Her igen. Længe har jeg været natteravn.
smukke mennesker i ind og København. At du forsvinder med det samme. Hvor er du nu? Hvor er du nu? Jeg kalder på. Jeg kalder på dig. Jeg kalder på dig. Og så står vi til Ralles fødselsdag. Han bliver 29. Han fyrer bomben. I dag er det Ralles fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Den som kommer på, så gør det dybt i brystet. Og statusen er, at det er Ralles fødselsdag. Johan er her, Ralle er her, Liv Vanggaard er her. Og ved du hvad? Vi har det godt. Det var alt. Martin hamner tilbage. Nej, batteriet det er fyldt. Ja.